Velkommen til Lyden af et bedre liv, Camilla Steinberg. Tak for det, Manna. Tak. Og tak fordi du vil komme og snakke med mig om kroppens hukommelse. Ja. Du er uddannet ved Body STS. Ja. Og er kropsterapeut, healer, klaviant rådgiver. Det er rigtigt. En masse godt. En masse godt, som jeg har sammensat og kombineret og fundet min egen vej i at bruge de forskellige værktøjer på en måde, så jeg kan komme endnu mere i dybden med kroppens hukommelse. Ja. Så, som også er titlen på din foredrag, som du turnerer rundt med. Eller så du holder. Jeg er lige gået i gang med at putte det på. Ja, ja. Både foredrag, så har jeg også en workshop, der knytter sig til foredraget for dem, der ønsker at arbejde mere i dybden med det, og få sådan aktivt nogle værktøjer til, hvad gør jeg så, hvis jeg gerne vil have gang i den krop, og hvordan griber jeg det an. Ja. Altså, måske vi lige skal starte med at fortælle vores historie. Det kan vi godt. Jeg fortæller det, ikke? Ja. Altid bedst, hvis det kommer fra mig selv. Så jeg lå i min seng og var helt radbrækket. Og så tigger der en mail ind for dig, fordi du faktisk lyttede til podcasten. Tak for det. Selv tak. Point. Du har faktisk lyttet med. Og så havde du også hørt, at det lige stod lidt hårdt til, det jeg refererer til, det må være episode 142, men den der afgangs... Ja, det lukkede ned, ikke? Og sagde, jeg trækker lige stikket et øjeblik. Yes. Ja, min personlige nedlukning. Ja, ja. Så kom hele verdens nedlukning bagefter, men ja. Og så skrev du, at du synes, jeg lige skulle komme og prøve det der, du kan. Ja, det kunne jeg. Og så stod der desværre. Efter jul. Eller der stod en gang i det nye år, og jeg tænkte bare, nej, det er nu. Jeg vil have det lige nu. Ja. Men jeg kom, og det var en fantastisk oplevelse. Tak, det er jeg glad for, at du havde. Jamen, jeg hørte din episode og tænkte, jamen, det er jo sådan noget, jeg arbejder med. Ja. Ikke? Og ind imellem, så kommer der jo de her historier, hvor jeg tænker, der er jeg simpelthen... Nu må jeg lige række hånden ud og hjælpe nogen på over, så de kan få det godt igen, eller i hvert fald få måske en bedre forståelse af tingene sammen. Så når du siger, at det her det er det, jeg arbejder med, hvad mener du så? At hjælpe folk, der ikke har det godt. Ja, og det kan være fysisk og psykisk eller åndeligt måske. Ja. Så at få den her perspektivering af ens situation og få taget hånd om kroppen, så man har den her følelse af, at kroppen er ens ven, og at man kan bruge den aktivt til at forstå sig selv bedre. Det var jo så også min krop på det tidspunkt, der havde sagt, nu er det slut. Ja. Slut. Ja. Ja. Nu skal du ikke, den er for skæv, den der energibalance, ikke? Ja. Og så kom det der til dig, der havde jeg jo faktisk fået det væsentligt bedre, ikke? Ja. Og så var, tror jeg, nærmest også gået i gang med podcasten igen. Men du kunne alligevel selvfølgelig trykke på alle mulige steder, fordi så trykker du, og så snakker man også undervejs. Ja. Så det er den der kombination af klaviance og kropsterapi. Ja, det er rigtigt, fordi jeg bruger både kropsterapien til, hvad kan man sige, aktivt at gå ind og massere og løsne op i kroppen, sætte gang i lymfesystemet, i kredsløbet, i det dybe åndedræt, for folk til at få blive bevidste om, hvor meget åndedrættet betyder for at få kontakt til kroppen og aktivt selv kunne bruge det for at opretholde den her balance. Og så bruger jeg min klaviante evne til egentlig at få input i, hvor er det kroppen er blokeret henne. Hvad er det for, er det mønstre, er det følelsesmæssige ting, der ligger og lukker af for det? Hvad er det, man skal lære her? Ikke? Fordi nu var du nede og ligge, som du er dejlig ærlig omkring. Ja. Og denne her med at sige, jamen, hvad er det, min krop fortæller mig? Ja. Ikke? For jo bedre vi bliver til at forstå kroppens signaler, jo mere kan vi også navigere i livet. Ikke? Så denne her med at få en indsigt til at kunne have en aktiv rolle i eget liv til at sikre ens velbefindende. Det er jo fantastisk, ikke? Det bliver pludselig os, der kører bilen, i stedet for bilen, der kører os. Jo, og det kan man jo så også øve sig i, at opdage de der signaler noget tidligere, ikke? Men den, der så sker, når man er hos dig, så kan der faktisk også komme nogle
altså nogle ting op, som man ikke lige var klar over. Ja. Som måske ligger lidt dybere. Og det er der, hvor kroppens hukommelse er så interessant. Fordi vores krop har jo været med os hele livet, selvom den har udviklet sig, og ingen celler er de samme længere. Så har den udviklet sig og kan i virkeligheden læses som en dagbog over ens liv. Mener du og det? Ens livsførelse. Selvfølgelig klart, at detaljegraden bliver selvfølgelig ikke så tydelig måske. Men der kan alligevel, får vi adgang til nogle lag på løjet, som vi ikke kan tilgå, når vi bare er rent mentale. Fordi det er jo noget, vi er ubevidste om, så derfor kan vi jo ikke selv sætte ord på det. Så når vi går ind, eller når jeg går ind gennem kroppen og får de billeder, jeg gør, får de impulser, får skabt den dialog til kroppen, jamen så er det, at vi kan begynde at blive bevidste om nogle ting, der før var ubevidste. Ja. Så vi sidder her på afstand ja. Af hinanden. Min dejlig dunst af håndsprit. Ah, ja, præcis. I the corona times. Oh, yes. Og jeg vil bare lige sige til dig, fordi jeg tænker, at vi om lidt, så skal vi lige sådan gå ind i, hvad er det for nogle psykiske mønstre, et hele taget mønstre, man kan ja. Have. Ja. Og så skal jeg sådan udfordre lidt på, hvad kan det så handle om. Men først vil jeg bare lige sige til dig, at jeg værdsætter virkelig, at din krop er her i lokalet. Det er ikke noget, jeg planlagt. Jeg skulle sige, at jeg bare mærke det. Jeg bare mærke sådan, hvor er det dejligt. Altså fordi der, ja, online, ikke? Det kan alt muligt. Det er dejligt især, hvis man bare skal lære noget. Og så ikke mere end det, men sådan møde her, selvom vi ikke må røre. Vi må ikke gå hinanden. Det må vi ikke. Jeg må heller ikke gjort. Nej, ikke nu. Vi må ikke gå hinanden. Men bare det, at altså at fornemme, det kan noget, ikke? Hvad siger du egentlig til den refleksion? Altså at kroppen på den måde er væsentlig for, at din krop er væsentlig for, hvordan jeg har det? Jamen det handler jo rigtig meget om kropssprog. Det handler om den, kan man sige, nonverbale kommunikation. At jeg sidder her, og jeg har det faktisk ret godt. Mm. Det er corona times, jeg er også påvirket af det, men jeg har det faktisk ret godt. Ja. Så jeg sidder afslappet i din stol, jeg vender mig tilbage, jeg kigger dig, eller læner mig tilbage, jeg kigger dig i øjnene, jeg smiler, og jeg er lige så glad for at være her. Jeg har også været indespærret i 6 dage, så jeg er lige så begejstret for dit gode selskab. Det, altså, vi kender jo meget af det her til, hvordan stemningen også er i et rum. Ikke? Mm. Det er jo også gennem kroppen, måske ord, der hænger i luften af et eller andet, der ikke har været rart. Og det er jo alt sammen noget, jo mere sensitivt vi er, jo mere kan vi godt fornemme sådan nogle ting. Ja. Så når vi sidder i det her rum, som er lyst, og solen vælter ind og har dejligt, og vi er glæder os til at se hinanden, så begynder vi også at kunne slappe af i kroppen. Og du, kan man sige, kender mig kvæg, at du har været hos mig, så kan der også komme en eller anden, nu kan din krop kan vide, den kan være lidt tryg. Det kunne godt være. Der kan være noget omkring min stemmeføring, eller tonelejet i min stemme, som gør, at du slapper lidt af, fordi du ved, jamen, du skal ikke måske være på samme måde, eller rigtigt. Du kan bare være dig. Ikke? Ja. Og der er ikke noget at leve op til, eller der er ikke nogen krav om et bestemt resultat. Her kan du være med det flow i din krop, og det kan åbne op for det mentale også. Ja. Ja, det er dejligt. Ja, det er så godt. Ej, jeg elsker kroppen. Det er også et fantastisk værktøj. Den er så god. Og jeg giver jo også nogle massager, Camilla, men det er, ikke, det er slet ikke den, du, altså det er rent intuitivt, og det er bare sådan, fordi meget af det, jeg laver, er, altså det er jo samtaler. Ja. Og så er det rart at kunne tilbyde noget, hvor jeg egentlig bare for, at man bliver rørt. Altså, altså at jeg rører, og at den, der, man kan komme ned i kroppen, ikke? Det er mere det. Jeg har jo også sessions, hvor jeg i virkeligheden taler utrolig meget. Og hvor vi er inde omkring meget coaching, samtaleterapien, den spirituelle vejledning, der er kombineret. Det kan være i forhold til ens privatliv, det kan være i forhold til karriere, til ledelsesrådgivning, til alle de slags ting, som vi mennesker kan stå i. Og der slutter jeg simpelthen altid af med, at om det så bare er 2 minutter, de kan komme op på briksen, og man lige får holdt om fødderne og skabt en jordforbindelse, lige trukket vejret, så bliver det ligesom om alle de ord, de får lige lov at forplante sig ned i kroppen. Og det er altså rigtig fint, for det slipper lige, ikke? Fordi mange synes,
at nu skal de huske alt det, der er blevet sagt. Mm. Men det er altså noget andet, når det bliver læret kropsligt. Mm. At det er ligesom om, når nu er jeg med det. Jeg tror, der er mange, der ikke vil have, at jeg lige skulle røre dem. Altså, hvis de ikke har booket mig det. Det er klart, hvis det ikke fremgår, ikke, så er det selvfølgelig lidt grænseoverskridt. Ja, nu skal jeg lige nuller din tær her med. Men ved dig vil man nok forvente. Psykologteamen. Også fordi din virksomhed, i lang tid kunne jeg ikke huske dit navn, men jeg kunne bare huske din virksomheds navn. Ja. Sensation. Ja. Det er så godt. Tak skal du have. Med Sensation. Ja. Men nu skal vi prøve at tale lidt om de her psykiske mønstre, der kan opleves kropsligt. Ja. Det kan jo også være noget kropsligt, som så peger det kan, hen imod. Ja, lige præcis. Det ja. Men for eksempel skal vi starte med det her med at blive afvist, Camilla. Ja. Hvor kunne det sidde i kroppen? Hvordan kunne det komme til udtryk, hvis man har et issue omkring at blive afvist? Jamen, det er meget sjovt, fordi der er jo både ligesom et, hvad kan man sige, et skema for det på en eller anden måde, ikke? Men i virkeligheden begynder jeg i hvert fald at bevæge mig lidt mere væk fra skemaet. Så jeg kan ikke sige sådan, om så er det alle dem, der har ondt i albuerne, de er blevet afvist. Men det du trænede i, eller hvad? Du trænede i et skema? Jeg trænede i en eller anden form for struktur, og alligevel ikke. Yeah. Right. Den er hele tiden blevet udfordret, ikke? Fordi så alligevel ikke, ikke? Så troede man lige, man havde en, og nu har du ondt i låret, eller nu er du ked af det, så må over at være afvist, så må du have ondt her. Mm-hmm. Men det er forskelligt, hvordan kroppen spænder op i de forskellige typer følelser. Men selvfølgelig er der nogle overordnede ting, men jeg vil næsten altid, kan man sige, med afvisning gå ind og arbejde i kroppen, hvor jeg starter lidt væk fra maven, som er der, hvor vi gemmer vores følelser. Mm. Man kan kalde det lidt for følelsernes skraldespand. Ja. Fordi det kan blive meget intenst og blive gået lige til en følelse. Så er man vant til at blive afvist, jamen så skal der bygges en tillid op først. Så jeg skaber rum for, at her kan jeg godt være tryg, selvom jeg er vant til at blive afvist. Så det kan ligge lige så meget i en fysisk berøring, som i de ord, jeg siger, som i at bare kunne være, at jeg ved godt denne her tilstand. Måske ved de det ikke engang selv. Nej, det er det. Og så handler det om en langsom bevidstgørelse. Og det er jo forskelligt, hvor vi er med det. Nogle siger, nu er jeg bare klar, nu skal du bare ud med det hele. Altså, det er forskelligt, hvor vi er med det. Ja. Ikke? Nogle kommer måske og har ondt i benet, eller spændingshovedpine, migræne, eller andet. Og der er det, der kan man sige, der vil jeg måske tilgå det med en snak om at sige, hey. Så altså, nogle går man lige til, og nogle de skal ligesom langsomt åbne op for at have den tillid om, at jeg kan se de ting, jeg gør. For mig vil jeg ikke sige, at jeg var vant til at blive afvist, som du sagde noget af det der. Men bare, at det er noget, som... Jeg mindes, at det kom op. Jeg optog faktisk vores session, jeg har glemt at høre den igen. Det skal jeg lige have hørt. Men jeg mindes, at det var i hvert fald de følelser, der kom op. Ja. Og jeg ved om mig selv, at jeg har meget svært ved at acceptere afvisninger, men det er jo... Det er jo ikke en så god tilstand, fordi vi skal afvises hele tiden med alt muligt. Yeah. Alt det, der ikke er til os, skal jo afvises. Ikke? Yeah. Så det er jo også den her med at kunne sortere i det, at det ikke behøves at vække, at en afvisning ikke behøves at vække såret fra alle de andre afvisninger. Yeah. Så jo mere vi får, kan man sige, sluppet og nulstillet den tænkning om at blive offeret i det, eller det er synd for mig, eller få det der sug i maven, eller denne her, nu er jeg der igen. Ja. At hvis vi kan slippe den og sige, når der kom en ny situation, ja, den mindede lidt om det, men den behøves faktisk ikke at aktivere hele mit nervesystem og hele mit følelsesmæssige register. Ja. Ikke? Fordi det er godt. Ja. Så kan vi ligesom bare... Altså ligesom på telefonen, ikke, så swiper vi videre til den næste, men at det ikke er en ny mursten op i min rygsæk. Ej. Fordi så er livet jo det med hårdt. Men nogle gange der, vej, når man swiper, Camilla, så er det vitterligt den samme, som man også så på for 3 år siden, hvor man også begge to var sænkt. Det er utroligt så mange gange, vi indimellem skal have tingene, og det er, jeg indrømmer, jeg er helt selv med i den båd. Jeg er ikke noget. Nej. Jeg er ikke... anderledes end andre på det punkt. Okay, lad os gå lidt videre. Ja. Så kan det være, at den kommer ind igen, for det er jo sådan noget, der sker hele tiden, når man bliver lidt afvist, synes jeg klart.
Det gør det i mit liv i hvert fald. Okay. At miste, har jeg skrevet. Ja. At miste. Ja. Det er jo ret stort. Er det også maven? Altså, og jeg ved godt, det ikke er den konkret. Nej, jeg forstår godt, jeg har faktisk lige lyst til at tage udgangspunkt i det, du siger nu i forhold til min egen historie. Ja. For det er ved at være 18 års tid siden, at jeg fik min første body SDS behandling hos Ole Kåre Føli, som desværre ikke er mere. Han lagde hånden på min mave, og så sagde han, han var lige trådt ind i rummet, og så siger han til mig, er du bange for at miste dem, du holder af? Nå. Og der gik cirka 2 sekunder, så sprøjtede tårerne ud af hovedet på mig. Oh. Og jeg havde det enormt rart og enormt ikke rart. Yeah. Fordi jeg blev holdt fast i en følelse der. Jeg blev mindet om noget, jeg ikke vidste, jeg godt vidste. Og det var jo enormt forløsende. Og jeg havde det fantastisk bagefter, fordi der var bare åbnet op i min krop. Der var gennemstrømning, og jeg var blevet taget hånd om et sted inde i mig, som gjorde vanvittigt ondt. Ja. Det blev ligesom starten på rejsen. Så da jeg sad hjem i S-toget, tænkte jeg, at jeg vil kunne det, han kan. Ja. En stor ting at sætte sig i værk, og her 18 år senere er jeg stadig i gang. Men det var virkelig fantastisk. Ej, jeg griner, fordi det er noget, jeg virkelig tit tænker. Ja. Det der. Men det lykkedes jo ikke, men jeg tænker det. Men det var ligesom en blanding af at møde sig selv, og møde sit kald, og møde altså det hele. Det er jo det, du gør. Altså, det er det, du gør, og det er også derfor, at jeg ikke har noget problem med at sige virkelig god for det, du laver, fordi det var simpelthen så forløsende. Altså, og bagefter, det er jo svært at sætte ord på, ikke? Fordi det er noget, som... Det er jo det, når det bliver en kropslig tilstand, den kan vi jo aldrig forklare. For vi kan ikke forstå den mentalt. Jeg vil lige sige noget mere i den her ros, jeg lige kommer til at tænke på. Nå. Det, som også er fedt ved din behandling, det er, at den ikke gør pisse ondt. Altså, jeg har gået til SDS'er før og tænkt også, så må jeg ind i et forløb, så må jeg vende mig til den her helvede smerte. Men på et eller andet tidspunkt, så stopper min selvdisciplin jo. Ikke? Gør den sådan cirka hver tredje måned mindst stopper den. Så har den sluppet op, så jeg brugte den til alt for meget. Og så kan jeg ikke få mig selv til at booke en ny tid. Men ved dig, der gjorde det ikke ondt. Altså, det var rart. Jeg har jo også selv prøvet alle de der behandlinger, der gør så hjernedødt ondt. Og det gav mig bare ikke rigtigt det, jeg gerne ville have. Nej. Fordi at jeg er sådan en, der gerne vil holdes lidt i hånden, så tør jeg meget mere. Men hvis jeg bare bliver skubbet direkte ud over klippen, så tør jeg ikke. Hvad med ham der, Kåre der? Jamen han havde jo noget gjorde af det. Ondt? Det gjorde Nej, det gjorde nej. Ikke ondt. Han kunne selvfølgelig godt trykke sted, hvor det gjorde ondt, men han gik ligesom med en hele vejen. Ja. Altså, han var virkelig til stede med sine hænder. Ja. Og han var enormt omsorgsfuld hele vejen rundt. Ja. Og jeg er ikke tilhænger af, at det skal gøre ondt. Jeg kan ikke behandle ud fra det. Selvfølgelig kan jeg godt trykke, og det kan gøre ondt. Mm. Men det er kort, og så resten er behageligt. Ja, nemlig. Fordi så er folk med i det. Præcis. Der er så mange, der flygter ud og vant til at kunne ligesom glide ud af kroppen. Ja. Så hvis jeg kan ikke tæske folk ned i kroppen. Nej. Jeg vil gerne have dem til at gå vejen selv, og så kan jeg hjælpe dem på vej til at sige, kunne du prøve det her, kunne vi prøve sådan her, hvordan har du det sådan og sådan med det? Fordi jeg tror, at i den, når vi nu taler at miste eller afvisning og alt muligt, der er det altså meget svært at komme ned i sin krop, hvis den bliver hamret ned i. For det er jo nogle voldsomme følelser. Mm. Ikke? Så kan det være, at man er meget vred over et eller andet. Der kan jo godt være brug for at blive trykket hårdt, så man får det der brøl ud, eller man skal lære at sige fra og sætte en klar ramme op. Så kan det være rigtig fint at behandle hårdt. Men jeg synes bare, at den anden del har jeg indtryk af, der er meget mere brug for. Så hvis jeg kommer og siger, at jeg vil gerne lære at sætte en grænse, bliver behandlingen så hård? Det kommer an på, hvordan vi skal lære at sætte en grænse ud fra hvad. Jeg vil gerne lære grænser. Ikke? Altså, sætte en grænse kan jo også være kropsligt, at man i dit kropssprog kan se, hende der kan jeg slet ikke køre rundt med. Ikke? Ja.
Og i en stemmeføring måske, eller ja, så det vil man jo kunne tilgå på forskellige måder, ja. At sige, nu er du faktisk over, hvor du bliver for sød, ikke? Så kunne man gå hårdere til værks og sige, så øver vi lige, at nu siger du altså stop, når jeg trykker hårdt nok, ikke? Okay, på den måde. Så, man, så klienten ligesom siger stop, når ja, det er. Okay. Siger, nu prøv lige at sige stop, ja, okay. Og så mærk, at det bliver respekteret ja, af mig. Fint. Ja, okay. Fordi ja. Så lærer jeg, at nogen skulle måske have sagt stop for lang tid siden, generelt i tilværelsen med et eller andet. Ikke? Jo. Og så har de vendet sig til, at de kender ikke den der... De er vant til først at blive lyttet til, når de skriger. Ja, det er ikke. Ja, ja. Altså, og så denne her hånd, du sagde, hun, altså at blive lyttet til, før jeg bliver skinger. Ja, og lytte til sig selv der. Ja, og have sig selv med i den der og sige, hvordan kan jeg egentlig lære at sige fra på en ordentlig måde? Jeg kommer til at tænke på en gang med en sådan en terapeut der, Body SDS, eller de hedder lidt forskelligt. Ja, men det kommer, jeg kalder dem heller ikke Body SDS. Nej, du var uddannet ved dem. Jeg er uddannet hos dem, jeg har så arbejdet med. Så har du lavet dit eget system, ligesom, ikke? Ja, jeg har i hvert fald taget nogle af de teknikker kombineret med noget andet, og det er også derfor, jeg ikke kalder det Body SDS, fordi det minder ikke særlig meget om det mere. Der er nogle, selvfølgelig nogle greb og nogle ting, som er det samme, ikke? Men en gang, så kan jeg huske, at jeg begyndte at græde, fordi jeg havde ikke lyst til det. Altså det var som om, at fordi min krop blev trykket der, så udløste det noget, som gik op i mine tårekanaler. Men jeg havde det ikke godt med det. Nej. Altså det var sådan, at det var som om, jeg prøvede at lade være med at græde, men så kom det alligevel, og så er det faktisk sådan, en lidt ubehagelig oplevelse. Så er det også svært at placere efterfølgende, for jeg synes, jeg bruger jo meget tid på samtalen først, fordi jeg vil gerne have, at folk er med mentalt. Fordi hvis jeg kun arbejdede kropsligt, så er folk jo egentlig ikke blevet særlig bevidst om, hvad det er, der foregår. Du gik ikke derfra og havde lært noget om dig selv, eller fået en bedre forståelse af, hvordan og hvorledes. Du er ligesom blevet placeret et sted kropsligt, hvor du ikke kunne forstå det. Yeah. Og den type behandlinger har jeg også prøvet, hvor har du prøvet jeg bare... Var... Ikke hvor det har været på den måde, du beskriver, og hvor jeg har fået det at vide. Det kan godt være, at jeg har gjort det uden at vide det. Jeg har selvfølgelig prøvet at løsne nogen, hvor jeg måske er gået for dybt i forhold til, hvad de kunne rumme bagefter. Men det har jo så kunne tage hånd om ved, at folk altid er velkommen til at ringe til mig bagefter en behandling, så man kan få fuldt op og skabt en ro hos dem om, hvad er det egentlig, der foregår. Når jeg spørger, så er det fordi, jeg tænker, at det også er en proces for dig at udvikle. Det ved jeg, det er med mig med astrologi. Ja. Så er der mange ting, jeg tænker, ej shit, hvorfor sagde jeg det? For et par år siden. Så derfor det er det en proces. Helt sikkert. Ja. Og bevares, jeg har lavet mange sjove ting og spøjsegreb, men jeg er jo også ved at lære. Nogle gange må jeg jo også sige til folk, altså jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, der lige foregår her. Hvordan føles det i dig? Yeah. Og så må vi jo hele tiden tage udgangspunkt i, det er altså den, der ligger der, der skal have en god og jeg har oplevelse. Ikke? Så kan jeg have nok så mange gode idéer eller kunne alle mulige greb, men det er klienten, der ved bedst. Ja, det er det altså. Jeg har hørt fra klienter af dine, at man også kan komme tilbage i tidligere liv. Jeg er nødt til lige at sige det. Det må du meget gerne, ja. Det var en, der fortalte mig, at hun havde været tilbage i tidligere liv på din Brix. Ja, og det er jo igen, kroppens hukommelse er så bredt et emne. Ikke? Fordi jeg startede jo ligesom ud med, jeg startede faktisk inden jeg tog uddannelsen der hos Body SDS, så var jeg almindelig fysiorisk massør. Ja. Og jeg stod masseret og kunne mærke, at der skete altså et eller andet, når jeg trykkede på folk. Og nogen kom tilbage igen og igen med de samme typer problemer. Jeg tænkte, det var utroligt. Nu har jeg masseret, og du er der igen med det samme. Nogen blev lidt ked af det, når man var oppe omkring hals og nakke, og der skete forskellige ting. Og så har jeg jo så udviklet mig igennem til at sige, når det er så det her kroppen indeholder nu med skabelonen, og når det går ondt der, så er det den følelse, og når det er sådan og sådan. Og det har så, for at svare på dit spørgsmål eller dit oplæg, så begynder der også en ny rejse, hvor det handlede pludselig om, hvad har vi egentlig med os, før vi kom her? Er der en hukommelse, der rækker ud over lige denne her inkarnation og denne her krop, der er?
Og der begyndte så en periode, det åbner sig altid op i sådan nogle, så skal du ligesom lære det her, og så bliver jeg vist på vej i det. Og der åbnede sig så op, at hvad kan man sige, i behandlingen, at klienter blev ført igennem tidligere liv, kunne mærke, hvad det var, der skete. Fordi det sad som en blokering i forhold til, hvordan de tilgik ting i livet, sådan som de var i nu. Så der er, du kan sige, så er der sporet her nu, ikke? Og så er der, hvis vi går ind i regressionen og tidligere liv og har den del med inden, og så er der et andet spor, der hedder din slægt. Hvad har du arvet? Både måske genetisk, men også emotionelt ned igennem din slægt. Ja, præcis. Så der er jo rigtig, rigtig mange. Så der er meget, der ikke er dit? Der er også meget, der ikke er ens eget. Ja. Så derfor kan man jo igen, hvis man kun tilgår tingene mentalt, vil der være rigtig meget, man ikke kan få fat i. Mm. Fordi det er jo ikke noget, vi har en bevidsthed om. Så ved at gå gennem kroppen, så kan vi simpelthen få fat i nogle lag, som vi ikke har adgang til ellers. Okay, Camilla, vi skal lidt videre med vores liste. Ja, eller den liste, jeg har lavet. Jeg tror, jeg springer ned til at føle sig uværdig, fordi selvom jeg godt kan synes, det er sådan lidt en kliché, og synes alle ikke, det er nogen, som er rundet af protestantismen og ja, sådan den her læren om synden, og at man er syndig, så sidder der måske en rest i rigtig mange af os, men jeg kan alligevel, jeg synes alligevel, den er personlig også, ja, at være uværdig. Ja. Dyb ned. Ja, ja. Og der tror jeg, jeg vil bringe lidt tro og tillid ind, hvis det var emnet. Nu er jeg jo også klaverende rådgiver og bruger den spirituelle vejledning i mit erhverv og i mine behandlinger og sessions. Og at føle sig uværdig, der vil jeg komme ind på omkring det her med, hvad, altså at vi alle er forbundet. Og have en forbundethed, som i at du og jeg er lige meget værd og lige værdige. Værdige til livet. Så hvad vi end har fået at vide, hvad end historikken er, så vil jeg komme ind og arbejde i virkeligheden fra en lidt mere åndelig vinkel. Og så kunne man også gennem kroppen selvfølgelig gå ind og spænde af for, hvor sidder den følelse hen. Hvad er det for et... det er jo i virkeligheden en form for svigt. Ikke? Du er udenfor, du er ikke en del af os andre, du er ikke værdig til at være med i fællesskaberne eller i familien. Så det kan vi jo have oplevet, om vi er blevet puttet skyld og skam på, sådan, så vi er blevet opdraget ud fra den måde. Jamen så er jeg ikke værdig i min essens. Det er noget, jeg gør mig fortjent til at blive. Hvor kunne det sidde? Hvad for nogle spændinger kunne det lave? Der vil jeg tit opleve det meget med manglende jordforbindelse og meget skulder-nakke-problemer. At bære verden på sine skuldre. Jeg er uværdig, så derfor må jeg løfte min del af det for at kunne være. Det kunne være meget lunge- og åndedrætsproblematikker. Ja. Så den her med, hvordan, uden at der er en religion eller en gud, eller på den måde en noget, du så skal tro på. Ikke? Jeg står ikke og missionerer eller skal prædike nogen sandheder. Jeg skal hjælpe folk med at finde deres sandhed. Ja, og jeg synes også, at den eneste, der kan opløse den uværdighedsfølelse, er den universelle spirituelle sandhed om, at jamen, vi er alle sammen lige meget værd, når nu man begår sig i et samfund, og måske også en hverdag, hvor der ikke er beviser på det. Yeah. Der er forskellige værdigheder. Og i øvrigt, den anden dag, da jeg gik en tur på en kirkegård, så kom jeg til at tænke på, her der er immervæk også ulighed. Ikke? Der er nogen, der bare har sådan en lille sten der, uden navn eller nærmest noget på. Ikke? Yeah. Og så er der andre, der har sådan en helt kongetrone eller noget, der minder om. Og det er jo så også, hvad måler vi egentlig værdighed på? Er det på penge? Er det på udseende? Er det på, hvordan vi opfører os som mennesker? Ikke? Der er jo... Det vil være forskelligt, hvad vi måler værdighed på. Eller efter kulturens standard. Ja, ligesom. Ja, og kulturen og historien. Ja. Så, okay. At føle sig anspændt, uden at kunne få det til at gå væk, har jeg skrevet. Og den synes jeg er meget vigtig. Fordi det er meget vigtigt. Det kan være alle mulige steder.
Og så kan man ryste sig, og man kan strække sig, men det vil ikke gå væk. Ja, det hvad sidder det bare om? Der ja. Og murer og stikker sit fede fjæs frem, når man er allermindst klar til det. Og lige som man havde glædet sig til dum, så spænder det op og gør ondt, og nu er den fandme gal igen. Og der er det en blanding af, at hvad kan man sige, hvad ens evne til at være med sig selv rent kropsligt. Fordi vi kan være rigtig meget mentale og være heroppe og måske presse citronen for hårdt, hvor kroppen laver et modhold og siger, nå, nu har du igen brugt for meget energi. Kassekreditten, den er, står og blinker. Nu trækker vi lige lidt den anden vej. Du trænger til en bedre søvn, en bedre kost. Trænger til at trække vejret, slappe af. Måske er der nogle følelsesmæssige udfordringer, som står og ikke er forløst, og derfor spænder kroppen op. Det føles som om, vi går i modvind, eller så derfor i virkeligheden prøver kroppen at passe på. Ikke? Jeg er bange, jeg er utryg, spænder op. Så det kan være en fin måde at arbejde med den problemstilling. Det er egenomsorg, selvomsorg. Simpelthen at kunne komme ind og nære det, der gør, at man spænder op. Nære det, vise det omsorg, være med det. Og sige, jamen ja, lige nu, apropos corona times, jeg er bragt ud af fatningen her. Ikke? Ja. Der er så meget, jeg skal forholde mig til. Jeg skal tænke nyt, jeg skal hjemmeundervise børn, jeg skal redde en virksomhed, jeg skal have styr på medarbejdere. Altså, hvad vi nu anstår i, ikke? Så er det, så vil kroppen reagere, for den er vant til, at vi har styr på det. Den er vant til at fragte hovedet rundt for rigtig mange. Og der er... Ja. Ja. Ja, interessant. Ja. Jeg kommer til at tænke på... Altså nu har jeg briller på, ikke? Og det er jo noget, som jeg burde have gået med længe, ikke? Og havde det gjort stort nummer ud af, da jeg fik også, men så gik det ligesom i glemmebogen, fordi jeg synes, jeg er pænere uden, synes jeg. Ikke? Ja. Men så efter at have haft rigtig meget hovedpine og prøvet alle mulige alternative behandlinger. Ja. Den lille sjove historie er det her. Så googler jeg efter, så kan du høre, hvordan jeg er, Camilla. Ja. Jeg først prøver alle mulige alternative behandlinger, og så googler jeg. Og så stod der, brug briller. Det var sådan det første, der kom op, eller sådan noget, hovedpine. Spændinger, så kom der en reklame for synoptik op. Og så var jeg sådan, nå ja, jeg har også nogle briller. Og så er det faktisk nærmest gået væk, når jeg har taget dem på. Sådan. Er det ikke lidt skørt? Altså nogle gange, så skal man også... Man kan sidde der og søge, ikke? Og så du kunne have været mange tidligere liv tilbage, ikke? Og gået igennem slægten og alt muligt, og så skulle du bare en tur i synoptik. Ja. Det, ja. Så indimellem er det jo også, hvor man tænker, okay, nu skal vi måske ikke starte det mest hokus pokus sted, ikke? Ja. Og derfor kan nogle spørgsmål også egentlig være, spiser du morgenmad? Ja. Ja, det er det, du mener med egenomsorg, ikke også? Altså, ja, egenomsorgen, ikke? For jeg egentlig næret mig selv ordentligt? Får jeg frisk luft? Sidder jeg og kigger i computeren i 8 timer nu i en dårlig stilling hjemme i sofaen, fordi at jeg skal nå det hele? Jamen, så hvor er egenomsorgen lige det? Skulle jeg lige lave en strækkeøvelse på gulvet i løbet af dagen? Nyde en solstråle, lufte ud, få købt det der rigtige noget ind, og lad være at gå i slikskuffen. Så vi hele tiden sørger for at nære os selv, både fysisk og mentalt og åndeligt med de gode. Så der er ligesom forskellige planer, der er sådan helt lavpraktiske. Prøv at huske de der almindelige ting, ikke? Ja. Som kan være svært for nogle af os. Og så er der det som er dybere, og som, hvor man kan få noget ud af at komme ved dig rigtig meget. Ikke? Så har jeg skrevet, problemer i kærlighedslivet, det kunne godt være en af dem. Det kunne som også ikke være en af dem. Altså umiddelbart endda. Og der bruger jeg faktisk ret meget også min klærvoyante evne i forhold til at perspektivere, hvad er det egentlig, der bliver oplevet her. Fordi vi har jo alle sammen vores følelsesmæssige bagage med os, og vores reaktionsmønstre, og vores et eller andet, hvor vi måske reagerer uhensigtsmæssigt. Vi misforstår, vi bliver fornærmet, vi reagerer uhensigtsmæssigt i forhold til, hvad er det egentlig, der sker. Så at kunne lige trykke på den der stopknap og sige, hey, nu zoomer vi lige ud. Det han gør, det hun gør, eller
hvorfor reagerer vi, som vi gør? For så bliver det jo bare så bliver det faktisk en mulighed for at lære noget. For at blive klogere af, jamen, okay, jeg følte mig afvist, ikke? Han kiggede ikke op for avisen, eller der var et eller andet, der... Og hvordan fik kroppens hukommelse hjælp til med sådan noget her? Jamen, det er jo så en hukommelse, lad os sige, du var vant til at blive afvist. Det vil som regel så også mynte sig ud i din kærlighedsrelation. Ja. At så vil du få bevidstgjort nogle sider i forhold til din afvisning gennem det at være i en kærlighedsrelation. Altså simpelthen, at du tiltrækker det? Ja. Du kan tiltrække det, dig. Der kan ligesom ligge nogen, hvor vi siger, så nu er der adgang til ladet på løjet her. Fordi nu gjorde han sådan der, og det oplevede du ligesom... den gamle afvisning, du havde med dig. Yeah. Ikke? Så når kæresten gør et eller andet, eller dine børn gør et eller andet, eller en veninde, jamen så aktiverer det lige det der, den gamle afvisning. Jeg bliver triggeret. Ja, ja. Og der kan man sige, der kan man jo bruge sit parforhold så som en åndelig praksis. Ikke? Jo. Man kan hele tiden blive klogere på hinanden, man kan udvikle, man kan sige, det var da utroligt, ikke? At min mand og jeg har kendt hinanden i 22 år, ikke? Mm-hmm. Og skal det vi kan stadig tage vores ture. Men nu kan vi trykke på pauseknappen, ikke? Ja. Og vi kan kigge på det, ikke? Og vi vil rigtig gerne begge to fylde meget ind imellem og bestemme og synes, vi har simpelthen så meget ret. Og det klasser selvfølgelig en gang imellem. Og så er det rigtig fint at kunne sige, okay, træk lige vejret. Du sagde sådan der, det gjorde sådan der for mig. Og så kan man få reddet trådene ud og sige, for vi ved jo begge to godt, hvad hinanden kommer af. Så på den måde kan det være en fin gave til at sige, der blev vi faktisk lige lidt klogere. Så dit svar på, hvad du vil gøre, hvis man kommer og siger, jeg har problemer i kærlighedslivet, kan du gøre et eller andet for at fikse det? Ja. Så vil det være sådan set at løfte bevidstheden, som jeg hørte, det du siger. Både løfte bevidstheden, men også at skabe en ro kropsligt. Ja. Så hvis det var afvisning, der var temaet i forhold til kæresteproblematikken, så gå ind og skabe en ro på og sige, okay, du er faktisk ved at glide ud i noget ubalance, fordi du reagerede ud fra den gamle overbevisning. Kan du decideret tage traumer ud af kroppen? Jeg kan jo ikke stikke hånden ned og på den måde tage traume ud, men jeg kan arbejde med en klient mentalt og fysisk til, at de kan slippe de traumer. Okay. Det vil jo altid være en del af ens historie. Det kan aldrig være ugjort eller usagt, hvad der måtte være sket. Mm. Men vi kan løsne så meget op for det, at man kan være med det. Yeah. Ikke? Så det ikke aktiverer alt muligt, og så vi kan måske gøre det til en positiv, god del af vores historie. Så bliver det jo ikke større, hvis vi så aktivt kunne bruge det på at hjælpe andre, der stod i det samme og sige, jeg ved lige, hvordan du har det. Der er ikke noget som at blive mødt i et eller andet, man selv synes er svært med en, der har gået vejen. Ikke? Ja. Så ja. Ja. Nej, det er rigtigt. Det bliver ikke større. Det vil jeg give dig ret i. Modstand på at blive voksen, det er min sidste kategori. Er måske også den værste. Hvad kan man så gøre? Hvad vil du gøre, hvis sådan en, der siger? Så vil jeg nok spørge ind til, hvilke voksenforbilleder du har haft. Elendige, vil man så svare teoretisk set. Og det er jo derfor at sige, jamen så skal du jo ud og plukke i nogen og kigge på, hvordan er der nogen, der er voksne på en måde, hvor jeg kan blive inspireret af det. Måske er det nogen, som har legebarnet i sig stadig. Ja, det er det mest barnlige. Måske er det nogen, som både kan være struktureret og fornuftig og alt muligt, men stadig smiler. Altså fordi hvis vi har haft nogle voksen rollemodeller, som har gået ligesom sådan, du skal bare vente til du bliver voksen, ikke? Eller du ved slet ikke noget om hvilke bekymringer der venter, ikke? Præcis. Så har man jo slet ikke blevet indgydet til at det på nogen måde skulle være fedt, vel? Så klamrer man sig der til barndommen, ikke? Men er det egentlig meningen, at man skal glæde sig som barn? Fordi det spurgte jeg faktisk min datter og hendes veninde om
ja. Forleden, jeg spurgte, glæder jeg egentlig til at blive voksen? Jeg sagde, nej, hvorfor skulle vi det? Ja. Jeg sagde, det er da meget sjovt her. Ja. Men er det ikke en mening, man skal ikke glæde sig for meget heller? Eller hvad? Jeg tror, det er sundt at gøre sig tankerne. Det er jo fedt, du spørger din datter om det, fordi hvad kunne egentlig være det fede? Ikke? Ja. Fordi vi også, apropos det her med at være spændt op kropsligt og ikke kunne spænde af, vi er også meget trænet i at dyrke ubehaget. Så denne her med, jamen voksen, hvad skulle det fede være? Ja, du kunne jo selv vælge, hvad du vil have til aftensmad alle dage. Du kan selv vælge din uddannelse. Du skal ikke i skole og have de fag, du ikke kan lide. Du kunne faktisk selv vælge. Okay, du kan også selv få det kæledyr, du gerne vil have. Ikke? Altså, så man kan jo også gå ind og skabe, at okay, der var måske alligevel noget meget fedt i det også, ikke? Så det ikke kun er jeg hovedkuverter og større bekymringer. Dem skal jeg ikke bekymre dig om nu, skat, med nu, vel? Altså. Ej, det er virkelig interessant det der, med hvad man har hørt. Hørte du også voksne, der sagde, at du... Jeg hørte det ikke det så hårdt. Meget, men jeg så det. Ja, man ikke? Ser det. Ja. Man ser det, og det bliver jo... Altså, så bliver der det her mismatch mellem, hvad får jeg at vide, og hvad ser jeg? Ja. Ikke? Så det kan være ret svært at stole på mavefornemmelsen i det, når man ligesom bliver afkræftet i den, i stedet for bekræftet. Ikke? Det var jo også et godt punkt. Jeg kunne næsten selv have fundet på det, så godt er det. Det du siger der. Det har jeg hørt mange sige det med, at man ikke, altså man fik noget at vide, og så det ud på en helt anden måde, og så er det så, at som voksen, man skal prøve at se, om man kan stole på sine sansninger igen. Og der er vi inde igen omkring uværdigheden. Ikke? Ja, okay. Fordi, altså, hvad skal jeg stole på inden i mig? Mm. Hvordan skal jeg bruge min intuition og min indre guide? Ikke? Den der stemme indeni, der fortæller mig, om jeg skal gå til højre eller venstre, eller hvilken uddannelse jeg skal vælge, eller altså... Så bliver det, vi glider op i det mentale, fordi så er vi nødt til at forstå tingene, vi er nødt til at gå med det praktiske, eller der, hvor statistikken peger i den bedste retning. Mm. Og det er ikke sikkert, det er overensstemmelse med hjertet. Med hjertet, ja. Og det, vi egentlig har brug for, eller der, hvor vi måske har vores potentiale. Okay, jeg kunne godt tænke mig at høre dig sige lidt mere om kroppens... hukommelse, når du siger hukommelse i stedet og ikke intelligens, er der en grund til det? Kroppens hukommelse, så ser jeg det mest som denne her dagbog, ikke? Ja. Hvor vi ligesom kan sige, okay, hvilke situationer, episoder har fyldt igennem livet og har sat sine spor kropsligt. Og vi kan også gå ind omkring regressionen tidligere liv, og vi kan gå ind i slægten. Intelligensen, der er vi egentlig inde og arbejde mere på at aktivere, ligesom jeg sagde, at Ole bevidst gjorde mig om noget, jeg ikke vidste, jeg godt vidste. Mm. Ikke? Og der er vi inde i kroppens intelligens, ikke? At man går ind og ligesom taler ind til, at kroppen har jo en, jo siger jeg, fordi det er fuldstændig naturligt for mig, en selvhealende mekanisme, som vi kan gå ind og aktivere gennem egenomsorgen, gennem åndedrættet, gennem den kropslige kontakt, sådan så den kan rette sig og være egentlig grundlæggende i balance. Og det er jo vores evige store udfordring, at være i balance. Hvordan skaber jeg balance med mig, hvis der er ubalance udenom? Så ja. Så kroppen kan hele sig selv? Ja, men rette, under de rette omstændigheder. Så med hvad som helst? Altså det er klart, at det er jo, der er jo masser af folk, der er rigtig syge, og det kan jeg jo ikke gå ind og rette op på, eller trykke på en knap på kroppen. Altså det er ikke sådan, det fungerer, fordi nogen er jo for syge. Der handler det om at give slip i livet. Deres krop kan sådan set hele det, altså sig selv. Jeg tror, kroppen kan hele for rigtig, rigtig meget. Ja. Det tror jeg. Ja. Men nogle gange kan healing jo også være at give slip i livet. Ja. Ikke? Så det handler om altså måske mere... Ja. Okay. Og at sige, jamen nu er, altså kroppen kan ikke hele op for den tilstand, nu skal sjælen videre, så nu er jeg nødt til at give slip, så bliver det en anden proces. Ja. Men hvor healingen egentlig handler om at give slip, det er jo det. Men hvor ved man, om man skal give slip på livet?
Altså, det er jo, hvis du er virkelig, virkelig syg. Så er der nogen, der måske har en enorm lang, sej kamp i et sygdomsbillede, hvor, hvor de bliver faktisk dårlige og dårlige, men de bliver ved med at kæmpe for at skulle tilbage til livet. Ikke? På et tidspunkt vipper den måske over. Og så er det bedre at få ind og arbejde med at give slip i livet. Ja. Men ikke bare, fordi man ikke har lyst til at leve. Det er det, jeg lige skal høre. Ikke fordi man ikke har lyst til at leve. Det er ikke det. Altså det. Jeg taler om at være virkelig, virkelig syg. Ja, ikke? Fysisk. Fysisk syg, ja. Okay. Skal vi høre? Det er så fint, altså, ikke? Fordi den anden del, hvis vi er unge, eller unge, det behøver vi ikke at være. Nej, man kan jo godt være friske, 75. 75, og du har egentlig plejet godt, men det er måske mere en mental. Ja. Det kan være depression, det kan være angst, det kan være manglende livsglæde. Ikke? Hvordan går man ind og aktiverer den del? Det kan man jo også gøre. Der skal man ikke give slip på livet. Der skal man ikke give slip på livet, nej. Der handler det om at sige, hvordan får vi skabt noget rart? Hvad er det, der er i vejen? Mm. Har man måske bare blivet mødt i, at jeg har ikke lyst til livet? Mm. Det er der jo også nogen, der har, der har det sådan. Og hvis det bare bliver faret af banen, eller sådan en, nå, jamen nu skal du se, du må da glæde dig over, bum, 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 bum. Jamen hvis man ikke har adgang til de følelser, så kan man jo ikke. Det er jo virkelig, virkelig stort at sige det højt, at man ikke har lyst til livet. Mm. Så hvis man kan gå ind og møde dem i det, og så arbejde kropsligt ud med at sige, hold da op, det er nogle store følelser, der foregår lige nu. Hvordan kan vi løsne op for det kropsligt? Hvordan kan vi skabe små lyse stunder, som forhåbentlig kan blive til flere og flere? Men det er jo igen også op til den enkelte, om jeg er den rette, eller en anden er den rette, eller familien, eller hvem der støtter op. Men det kan være svært at få adgang til selv. Ja, fordi det vi jo især taler om, det er kroppens hukommelse. Ja. Så min krop, uafhængig af, hvilken terapeut det går til, den ved alt. Eller hvad? Eller den er i hvert fald super intelligent. Den er super intelligent. Ja, det er jeg ikke ved alt. Men den er meget, meget intelligent. Så når der er noget, et issue med mig, så ved min krop, hvad der skal til. Den ved det måske godt, ja. Det er faktisk et ret godt spørgsmål, det der, Manna. Ja, det burde jeg forberede på. den ved det måske godt, men det er ikke sikkert, at der er skabt de omstændigheder for, at den kan udføre det. Mm. Hvis nu, at hvad kan man sige, at du ikke havde så god kropskontakt, og du bare var, levet af alkohol og rød bøffer, og det var det, du fik, og du sad indenfor i et hjørne og var deprimeret, og altså du ved, virkelig kørte dig selv ned fysisk, du fik ikke noget luft, du havde ikke noget sociale relationer, du ud for dig, der var intet, der virkede, så er det klart, så giver man kroppen nogle odds, hvor man kan sige, hvordan skal den kunne rejse sig her? Det kan godt være, at den har en intelligens, men den får ikke lov at bruge den. Og det er så den ende af skalaen. Der er også den ende af skalaen, at jeg har nogle smerter, som jeg accepterer er der, fordi jeg kan ikke få dem til at gå væk. Ja. Og så lever jeg mit liv med dem. Ja. Og sådan er man voksen. Ja. Sådan går man her som voksen. Det er også. Og jeg, altså, det er lidt mit motto, man behøver ikke at have det dårligt for at få det bedre. Ikke? Fordi der er rigtig mange, der har vendet sig til at have ondt. Og ja, jeg har også selv fysisk et eller andet indimellem, og en krop, der ikke lige ved helt. Men jeg bliver simpelthen så nysgerrig. Jeg kan ikke bare sige, så må det være sådan. Så skal jeg jo lige prøve, og så må du lige, altså lidt ligesom dig, der har prøvet alt muligt forskelligt, og så var det brillerne, ikke? Og den der, altså, og selvfølgelig er det ikke en evig søgen, for hele tiden et eller andet. Men det er nysgerrighed, der driver mig. Ja. Og et ønske om at sige, jamen, der er noget her, vi... Altså, for mig er det blevet normalen. Ikke? Jeg har jo arbejdet med det her fra jeg var 20. Ikke? Ja. Så for mig er det her
normalen. Hvad er det her, mener du? Kroppen? Altså kroppen og dens hukommelse, nå, ja, og hvordan tingene hænger sammen, mm-hmm, i forhold til vores generelle sundhed. Ja. Så derfor kan jeg ikke lade det... Altså, jeg har lyst til at tage den store mikrofon og råbe det ud, fordi der er så mange, hvor... Altså, kigger vi på håndkøbsmedicin, hvor mange der er på antidepressiver og på alt muligt, der har angst og uro, og tænker, hold op, tænk hvis vi arbejdede med os selv rent kropsligt. Jeg har jo set, hvor meget der kan løsnes op for, og hvor meget bedre folk kan få det. Og det, altså, det bliver bare årsagsbehandling og ikke symptombehandling, som løsner op for det. Og selvfølgelig kan der være nogle perioder, hvor man har brug for det. Det er jo ikke, fordi jeg aldrig selv tager en Panodil. Men der, hvis hovedpine melder sig, så er der noget, man lige må kigge på. Hey, hvad skete der her? Nå. Ja, men jeg kan i hvert fald sige, at man misser jo den mulighed for at lære noget andet, hvis man tager en pille med det samme. Ikke? Altså, man kunne godt lige undersøge det lidt først. Ja, og den der med at vide, og det er lidt ligesom inde i cockpittet, ikke? Hvor mange af knapperne kender jeg til? Åh, så... cockpittet, vi er inde i en flyver, og det er kroppen, eller? Det er min, hvad kan man sige, min hjul, jeg kan dreje på. Ja. Ikke? Og der er nogen, der har to knapper, de kender, ikke? Og det er Panodilen, og det er gå ind i seng. Ikke? Og så er der det der med hele tiden at sige, jamen, hvis jeg nu hele tiden kiggede på mit cockpit, eller dagligt tjekkede ind og kiggede, har jeg brug for et glas vand, har jeg brug for søvn, er jeg den bedste version men af altså, mig? Men altså er cockpittet, er det dine dine reaktioner, handlemuligheder? Det er handlemuligheder. Nå, okay. Ja, som er handlemulighederne. Men det er også meget interessant, hvis du, kan vi ikke lave et billede på kroppen? Altså, det er jo et mysterie i kroppen, tænker jeg. Det er også der er meget, cockpit, ikke? Der er kender. Jo også, kan man sige, hvor det er jo så der, hvor jeg skal forstå dit cockpit, ikke? Ja. Og kan hjælpe dig med at omsætte. Hey, prøv det derovre, fordi der kunne måske være noget i det for dig. Det kan være en bog, du skal læse. Det kan være nogle øvelser. Det kan være, du skal ind og være med på træningsholdet. Det kan være kostmæssigt. Det kan være en relation. Ja. Der er virkelig mange, der er udfordret i relationer, og de ikke forstår sammenhængen mellem, hvor meget det egentlig kan fylde kropsligt. Så det kan godt være, at du lige skal vise mig noget af det der træning bagefter. Men altså, er det noget, du har fået ind på din hjemmeside, eller hvad? Den sidder hjemme i stuen og uploader. Nå, okay, det er derfor, der jeg kunne ikke komme ind på den. I, og alle er på internettet, og jeg sidder med håndsvinget og prøver at få den på. I Danmark er på den kommer på, på hjemmesiden. Okay, og der er sådan en træningsvideo, man kan gå ind på, når det er en træningsvideo, den er så igen Corona Times optaget hjemme i stuen med en lyd, jeg godt kunne have haft lidt bedre. Ja. Men sådan er det. Det er bedre at kunne få kommet gang i kroppen og lavet noget, end ikke. Helt klart. Så, altså. Men jeg er jo selv yogalærer, ikke? Og jeg har simpelthen så mange gange i den her podcast fortalt om, hvor god jeg har været til at lave kundalini-yoga hver eneste dag. Men altså, ikke mindst, at der har været det her. Det har jeg ikke. Fordi så... Jamen, så skal vi pludselig have... Så kom uregelmæssigheden. Ved du hvad? Ja. Det hele startede med, at mit fitnesscenter det lukker. Ja. Og så det ødelægger mit liv, fordi at jeg har centreret min hverdag om det der fitnesscenter, fordi det er også det eneste sted, jeg går i bad. Ja. Altså, nu er jeg nødt til at gå i bad andre steder, men jeg kan ikke gå i bad derhjemme, helst ikke. Så, derfor så er jeg kommet ud. Kender du, jeg ved ikke, om du kender det? Jo, så kommer man ud af rytmen. Jeg plejer at meditere hver morgen, når ungerne er taget afsted. Men det kan du ikke nu, de tager ikke afsted. De tager ikke afsted. Jeg skal logge på Aula og e-mat og alt muligt, og det er nede, og det virker ikke, og jeg bliver frustreret. Jeg skal også lige svare mails og logge på og alt muligt. Okay, så det kender du. Så derfor må den ligge på et andet tidspunkt, men min krop vil gerne klokken 8. Ja. Så den skal jeg da bare have tilbage igen, så med de læse den første 20 minutter, så jeg er klar. Det er noget af det, der rører ud, ikke? De der det er det der med at sige, hey, hvis vi skal sidde herinde indenfor i de næste lange stykke tid, så lad os lige få lavet det der gode vaner, ikke? Og holde den gang i noget struktur, fordi hvis vi alle sammen synes, vi skal lave det hele samtidig, så kokser det også lidt, fordi vi er nødt til at lægge arbejde lidt til siden for at lave den der hjemmeundervisning, vi kan ikke. Og nu må du lige, mens jeg lige, ikke? Det kan vi godt en gang imellem, men man skal så tage arbejdsopgaven, der tåler, at man bliver forstyrret. Ja, jeg har bare sådan synes, der var rigtig mange af sådan nogle gratis øvelser online på grund af corona. Men så er der bare inde i mig ikke noget, der tager imod det.
Nej, men det bliver også pludselig enormt meget, vi skal navigere i. Hvad har jeg egentlig brug for? Har jeg tid til det? Jeg sidder her og knokler for at få det hele til at hænge sammen. Ja. Så måske handler det også om at sige, jamen, er det lige nu egentlig bare at komme ud i det gode vejr? Handler det om frisk luft og en cykeltur? Men tror du, det kan være? Jeg føler, at der er noget præstationsnedsættelse i det her. Der er noget anstrengt og mindre. Helt sikkert. Der er en ro, som vi egentlig har mulighed for at opleve nu, og det ved jeg godt kan måske være lidt provokerende for dem, der knokler derudaf for at redde stumperne. Jo. Men derfor er der nu stadigvæk en ro og et måske nærvær med dem, vi holder af. Altså lige få sagt, hey, hvis der nu bliver trykket kontrol alt delete, hvilke programmer vil så åbne igen? Hvad kunne jeg egentlig tænke mig, at den her tid skal bruge? For det næste, man taler om, det er, at internettet også ophører. Fordi det ikke kan holde sig. Så kan den ikke, så bryder den også sammen. Ja, og fortæl på, at alt, vi har lagt online, det bliver slettet. Hvad er der så tilbage? Ja, og så er vi jo tilbage i vores barndom, ikke? Ja, shit mand, der skal vi ikke tilbage. Så skal vi have gang i mastermind og sende breve. Okay, nu det tager en detur det her. Ja. Hvor er vi henne? Jeg tror, vi er der, hvor vi skal snakke lidt om dit horoskop. Ja. Kunne det ikke være noget? Det er så velkommen. Det har jeg ikke prøvet før, så den er alle ting, ikke? Og så altså, den har jeg ikke prøvet. Vi må gøre det i extended version senere, men altså bare det, som jeg lige havde tænkt, jeg i hvert fald skulle sige, det er, at du er født i nymånefasen, og nymånefase mennesker, de er legender. Er det ikke dejligt? Det var det store ord. Det er sådan ligesom at blive altså i sådan et mørke, som er spændende, og altså man har lyst til ligesom at tage ligesom nogle idéer med sig fra, at man kan lave symbolikken omkring moderens, altså man har ligget der i modervandet og så eller hvor man nu er. Jeg har altid svært ved at beskrive det her sted, ikke? Ja. Det her sted vi er før at vi er. Ja. Også før vi bliver inkarneret, det sted, der har du nogle idéer med fra. Det er det, der er tanken. Der har du nogle idéer med fra, som det så er din livsmission i det her liv, at altså udbrede. Smukt, tak. Ja. Men det var da stort. Det er stort. Og så er du sådan en sød og blid og omsorgsdragende krebs. Men det bliver ikke ved det, fordi du er krebs i 8. hus. Det er altså godt gået. Det er godt gået, når jeg sidder helt om. Hvad betyder det? Jamen, skal jeg krige eller græde? Det 8. hus, det her huset for alt det, vi ikke har lyst til at tale om. Nå, for søren da. Ja. Det er for alle tabuerne. Og så er det, hvis man ser på det sådan i forhold til, hvad du så kan bruge det til, så er det, at du har en særlig intuitiv, instinktiv evne til at gå ind i energitransformation. Ja. Kunne man kalde det. Ja. Du er god til at se, hvor der er stagneret energi hen, og hvad kan vi så gøre ved det? Fordi selvom krebsen i sig selv, hvis vi bare tager helt det, kun det stjernetegn, så er det noget med at være hjemme og familie, og det kan du sikkert også genkende dig i. Ja. Men der er også en stor transformationskraft i dig. Ja, helt sikkert. Jeg kan som der ikke når, altså, kun er i krebsen, ikke? Men fordi du er i 8. hus. Ja. Okay, det giver rigtig god mening, det der, fordi der er... Jeg kan ikke sidde på mine hænder, ikke? Apropos corona times, ikke? Så skal jeg lige lave en træningsvideo, der kan optages og lægges ud, og så står jeg til rådighed for, at folk må ringe til mig mellem klokken 1 og 3, for at være der for nogle af dem, som bare har det svært og har brug for noget ro på. Og det giver mig jo bare en glæde, fordi jamen, lige nu ser jeg også den her tid, som her har vi mulighed for en transformation og få ryddet op. Og du har en livsmission, ikke? Så der er ligesom ingen tid at spille. Nej, men man skulle vi lige understrege det. Altså, er det stadig sådan? Det ved vi jo ikke, når folk lytter med, om det stadig er sådan, man kan ringe til det. Hvad hvis man lytter om et par år? Og man lytter om et par år. Man må gerne give mig et kald, fordi okay, jeg laver, som det ser ud nu, så booker jeg faktisk altid klienter ved et opkald, fordi så kan jeg få en fornemmelse af, at det overhovedet mig, man skal til. Ikke? Fordi så kan jeg fortælle lidt om, hvad er det, jeg gør, hvad er det, jeg arbejder med. Nu kan man sige, hvis folk har lyttet til podcasten, har de en fornemmelse af det. Ja. Men for lige at få vinklet en situation og få en fornemmelse af, er der kemi? Ja, men så kan vi sige, så er det ligesom annulleret. Men
Nå nej, ikke, nej, så får man netop, uanset hvad, så skal man ringe. Det var det, du ville man sige. Man kan ringe. Man kan selvfølgelig også skrive en mail, det må man godt, men jeg har ikke noget online booking, så derfor kan jeg egentlig bedst lide, at jeg ikke sender mails til folk med tidspunkter, og så er der pludselig 5 mails ude at svømme, og hvad, hvem tog hvad. Det er det, så det, sjovt. Og så at det hele bliver aflyst, ikke? Fordi man skal holde sig indendør. Det er så sjovt. Ja, det kan da godt. Men ja, så man kan kontakte dig gratis, det er det, vi prøver at få sagt. Det, ja, det kan man. Og få en samtale, hvis man står og ikke ved, hvad man ja, det er her i Corona Times, så er det som en samtale, hvor man lige kan forvente sin situation, og måske bare få luft for, hvad der fylder, eller lige høre, hvad er dit perspektiv på det her. Ja. Og bare det at kunne forvente det måske med en, der er ude af den situation. Ikke? Det er ikke... jeg er ikke involveret følelsesmæssigt. Det er det. Ja, det var så lidt kort om dit horoskop. Tak for det. Det var meget fint ord. Der er jo meget mere, hvor det kommer fra. Det vil jeg da gå hjem og sige, at jeg er en legende, hvis der er nogen derhjemme, der er i tvivl. Og det kan jo godt være, altså legende, det er først sådan noget, man bliver, når man dør. Men vi kan lige så godt starte, ikke? Jamen dog. Altså, jeg tænker, om der lige er noget sidste, vi skal have sagt om den her krop. Nogle noter, jeg har, noget med at danne nye veje, har jeg skrevet noget, du har sagt, mere hensigtsmæssig energiflow. Nå ja, vi var inde omkring det her med kropslige konklusioner. Ja. Det var måske meget interessant. Ja, kunne du lige sige noget om det? Ja, det kan jeg godt. Vi kan tilgå en problemstilling mentalt, så vi ved, hvorfor vi reagerer, som vi gør, eller vi har i hvert fald en forståelse af det mentalt. Men hvis vi kropsligt ikke har arbejdet med tingene, så har den måske draget en anden konklusion. Så ligger den stadigvæk den gamle hukommelse. Lad os sige udgangspunkt i afvisning. Ikke? Ja. Så har den et mønster af, en konklusion af, det ender altid galt. Den ender altid med, at jeg bliver afvist. Og så kan du med dit hoved tilgå det og sige, nej, det er nok noget andet nu, og ham her, han er også sød, eller den der nye veninde, hun virker altså god nok. Men hvis konklusionen kropsligt er truffet om det der, du ender altid med en afvisning, så bliver der en konflikt mellem hoved og krop. Så ved at skabe flow i kroppen, ved at åbne op for den konklusion, jamen og spænde af i kroppen, så begynder den også at få vist, at noget andet er muligt. Og det er den, hvad kan man sige, muliggørelse, at den får værktøjerne til at kunne danne en ny konklusion. Hvordan ved jeg, om min krop har den hukommelse? Altså hvis nu sidder du her og taler med mig. Ja, ja. Totalt op i mit hoved. Ja. Mental energi. Og jeg kunne sige lige præcis det ting der, som du sagde, kunne jeg sige. Ikke? Ja. Nej, men det der med at blive afvist, det har jeg lagt bag mig. Ja. Nu er jeg sikker på, at jeg er værdig. Ja. Til at få alt det, jeg ønsker mig. Til at møde så og så, og gøre så og så. Og hvordan kan jeg så vide, at min krop siger, husk op noget andet stadigvæk? Hvordan kan jeg vide det? Du kan ikke nødvendigvis vide det, men du bliver nødt til at gå ud i livet og prøve af. Nå ja, ja, okay, så det er livet, der siger det til mig. Så det er der, hvor du kan prøve det af i relationer, og så sige, nå, begynder jeg faktisk drage nye veje. Og lad mig lige spørge på en anden måde. Så hvis mit liv viser mig, nej, men jeg bliver stadigvæk afvist. Altså det er stadigvæk ikke, det er stadigvæk som om, at du ikke må de der ting, som du gerne vil. Er det så min krop, der ved noget? Eller jeg tror lige, jeg skal have den igen. Hvis mit liv, eller det der ligesom sker på det materielle plan, ikke? Vi kan se, det vi kan se, det sker ikke for dig, du får ikke det, som du ønsker dig. Ja. Er det så ens betydende med, at din krop husker noget andet, end det, du mentalt går og siger til dig selv? Jeg tror ikke altid, at det, altså med det her emne, vi kan ikke sætte to streger under noget, så vi kan sige, at sådan er det altid. Det vil simpelthen være for nemt. Ja. men meget rart indimellem. Ikke? Men jeg tror, at det kan bruges som et pejlemærke. Hvor langt er jeg i min udvikling? Man kan i hvert fald lige udelukke det. Ikke? Altså, det skal da ikke være min krop, der siger det. Sådan vil jeg tænke. Min krop skal i hvert fald ikke gå imod mig. Din krop skal ikke gå imod dig, nej. Så det er der, hvor vi kan bruge selvomsorgen og sige, hey, var du lige utryg måske på den afvisning? Var du,
hvad var det egentlig, der skete, når det spændte op i min mave? Ikke? Kunne jeg så måske åbne op for at sige til den person, der jeg var sammen med, som satte gang i den proces, det spænder helt op i min mave, jeg er sådan lidt spændt på stemningen her, eller... altså, så må man spørge ind til, hvad er det egentlig, der opstår lige nu her? Uh-huh. Og der kan det bare det, at man siger det, og der kommer måske en tryghed fra den anden, der siger, nå, jamen det behøves du ikke. Jeg er fint nok humør, jeg glæder mig til at se dig. Eller, okay, så hvor meget er vane fra kroppen, right, at sådan her plejer jeg altid, hvor meget tør jeg i talesæt at sige, jeg har det faktisk sådan her lige nu? Hvordan bliver det så taget imod? Jamen, bliver det bare totalt afvist? Jamen, så havde du måske ret i din mavefornemmelse af, hvor man var henne i den relation. Og så kunne du lige så godt være dig, der tog afsted. Ikke? Ja. Så bliver det en anden tilgang, for så bliver det ikke dig, der skal sidde og lide, fordi du venter på at blive afvist. Så kunne det være dig, der sagde, at det føles egentlig ikke helt rigtigt for mig lige nu. Og det er jo ikke det samme som, at man ikke behøver se den person igen nogensinde. Det kan bare være lige nu, og her spiller det ikke. Ja. Der skal jeg lære at gå en anden vej. Lære, at min krop godt må blive lyttet til og give udtryk for den følelse, den har. Det er meget interessant, også fordi når jeg spørger, så er det fordi kroppen er det her mysterie. Ja. Så den kan jo vide noget, jeg ikke lige havde gang til. Ja, og det er meget nemt at dunke den i hovedet med vores mentale styrke, for vi er så meget vant til at være deroppe, så nu må du ikke have det sådan, eller nu gjorde du det igen, eller... Det var dog utroligt, men hvis vi nu ser på kroppen som vores bedste ven, så vil vi jo ikke tilgå vores bedste ven og sådan. Så vil vi blive nysgerrige, eller være omsorgsfulde, eller medfølende for, hvad rører sig? Hvorfor har du det sådan? Yeah. Og så begynder der allerede at kunne give lidt slip, og så kan der komme en ny tilstand, fordi vi hele tiden er gennemstrømmet. Så hvis vi forbinder os opad til, og nedad til, så er det også meget nemmere for os at forbinde os udad til. Så nogen kan have en modstand mod at åbne op opad til. Nogen har svært ved, hvis de er meget åbne spirituelt, at komme ned og få jordforbindelsen. Og derfor er der en eller anden form for ubalance i forhold til at åbne op til relationerne til dem omkring os. Jeg har bare lyst til, at du skal fortsætte. Så kan jeg sidde og være synligt hen i det. Ja, tak. Så det er der, hvor jeg igen, forbundethed, den er også så bred, ikke? Fordi forbundethed er jo ikke kun i vores relationer. Forbundethed er også til vores krop, og for vores krop, og til det åndelige for vores krop, og ned til moder jord, til naturen, det er til, altså til det hele, til alt levende, til universet. Så det bliver jo bare meget stort. Jeg sidder og tænker på en ting. Jeg har interviewet en filosof, der hedder Ulle Thyssen, ikke? Og der er nærmest ikke nogen af mine lyttere, der kender ham, men han er altså meget kendt i Danmark. Altså han har skrevet virkelig mange bøger, men det er åbenbart ikke rigtig signet på en eller anden måde. Han er altså meget, meget kendt. Men... Så det var stort at få lov at interviewe, men han har skrevet lige den, vi talte om, det var i forhold til en bog om viljen. Og der sagde han, og jeg nåede ikke at sige noget imod det, men han sagde, og jeg tror, han har sagt det mange gange andre steder også, at viljen sidder jo ikke noget sted i kroppen. Man kan jo ikke se viljen. Og så kan man jo egentlig godt lige overveje det lidt fra det her perspektiv, at jeg kan mærke min vilje sidde i kroppen. Hvis der er noget, jeg ved, det her, det skal jeg, og så kan jeg sige til min krop, det kan godt være, at du er en lille smule forkølet, eller du har lige et andet i øjet, eller nu tager du sammen det her. Ja. Det skal vi bare gøre. Ja. Ja, måske skal jeg allerede stoppe der og sige, hvad du siger til det. Altså, det er bare en interessant dynamik ind i mig, at min vilje ligesom siger, nu skal min krop stå der igennem. Men samtidig, min krop kan sørme også godt svare igennem. Det kan også gå den anden vej. Og det er jo der, hvor det er så vigtigt, at det er en dialog. Ikke? Mm. Nogle gange, så er det hovedet, der siger, okay, det kan godt være, at du er lidt anspændt, eller der foregår alt muligt, men yogamotten kalder nu det nu. Ikke? Mm. Og så har man jo en eller anden også erindring om, at det plejer sjældent at blive værre af at stå på den. Ikke? Mm. Så selvfølgelig er vi ind imellem også det lille barn. Ikke? Det, der ikke gider det der er godt for det. Nej, jeg er ikke træt. Ikke? Og så sidder de bare og hovedet dingler, og det er helt forfærdeligt. Ikke? Så at sige, jamen nogle gange, så er det viljen, og så må vi køre igennem og sige, det er sådan her, det bliver. Men så at kunne være med den tilstand imens. At sige, jamen lad os sige, man var helt anspændt, og man gik ind på yogamotten, fordi nu havde viljen sagt, nu gør du det altså, og ser, om ikke det virker.
jamen så kunne være med at sige, jamen så tager jeg den tilstand med på yogamåtten og byder den velkommen. Min modstand mod at stå her. Ja. Og ser, om den kan ændre form undervejs. Ikke fordi den skal ændre form, men bare for, at den bliver mødt. Hvis man, så det ikke bliver sådan, den voksne bestemmer. Men det bliver den her dialog om at sige, jamen da, vi har jo alle følelser. Og der er jo ikke nogen, der er mere rigtige end andre. Der er nogen, der er mere behagelige end andre. Men hvis vi kan være med det, der er, så kan det også nemmere at transformere sig om. Hvis vi låser os fast på en bestemt følelse, og ikke må eje den, eller ikke må have den, eller der er bare til besvær, hvis vi er et eller andet, jamen så lærer vi at skubbe den væk, og så begynder vi stille og roligt at overleve, i stedet for at leve. Mm. Så at føle er at leve. Ja, det er meget interessant. Jeg kommer ud i alle mulige tanker nu, men vi skal til at stoppe. Vi skal til at stoppe. Det går helt amok, det her. Det er, men, men er det ikke interessant, altså, hvor starter og slutter det henne, den her? Nå, jeg skal spørge dig til... Den her skønne krop. Ja. Jeg skal spørge dig til, hvad din lyd af et bedre liv er. Ja, den har jeg jo tænkt lidt over. Og det bliver simpelthen nødt til at være et åndedræt. Ja. Så det kommer her. For åndedrættet er jo nøglen til vores krop. Det er her, vi aktivt og bevidst kan gå ind og tage kontakt til kroppen, for det kan vi selv styre. Så vi kan virkelig åbne op for adgangen til kroppen ved dagligt at have. Det kan bare være i bilen, det kan være inden man svinger benene ud af sengen om morgenen, at man... lige tager de der 10 dybe og siger, nu går jeg lige med mig selv. For når vi trækker vejret og den iltning, det skal man se som, at man roser kroppen. Ikke? At man ved den det godt, man drager omsorg. Nu ilter jeg der skønne krop. Så alt det der, der skal foregå derinde, kan foregå. Så ja. Tusind tak, Camilla Steinberg, for at udholde, at jeg har grillet dig om alt muligt, for at sige, faldt mig ind. Så har du egentlig overvejet at blive psykoterapeut? Nej, jeg har ikke læst det, men jeg har jo, kan jeg se, plukket rigtig meget. Det er bare dit horoskop, ikke der? Okay. Det er ret psykoterapeut, og parterapeut, det kunne du også. Ja men det, jeg får jo rigtig meget ind til folk, selvom de sidder der en af gangen, så får jeg jo rigtig meget ind til deres relationer. Så er jo folk, hvor det kun er den ene, der kommer. Men de går men så det er parterapi. Ja, det er parterapi, bare kun med den ene. Og hjertet tak til dig, der har lyttet med til Lyden af et bedre liv med mig, Manna Guldager, som altså kom lidt ud af en tangent undervejs i samtalen. Det er jo meget almindeligt, men også her til sidst, der var, jeg kunne næsten ikke styre mig selv. Jeg havde simpelthen bare lyst til at fortsætte ned af en vej omkring, hvordan, jamen det er jo egentlig, hvordan krop og psyke hænger sammen, ikke? Og hvordan det vi nogle gange virkelig skal tage os sammen for at få den her krop med, og andre gange, så er det som om, at kroppen er chefen, ikke? Og det er den jo i det hele taget, men altså, det balancen og samspillet, synes jeg, er enormt fascinerende, og havde lyst til at stille hinanden mulige spørgsmål, men tiden var totalt gået, så det er, men det er også det, podcasten her egentlig skal. Den skal åbne op til en strøm, en yderligere flod af inspiration, end bare det, vi sidder og siger her. Den skal åbne for noget i mig, og forhåbentlig der også i dig. Det er derfor, jeg laver det. Hallo. Jeg har sagt det før, men jeg siger det lige igen. Jeg har ikke sådan en, der siger, men det her, det vil jeg lave, selvom der ikke var nogen, der lyttede. Det er jeg ikke. Der er noget, du har misforstået. Jeg laver det her, fordi at I lytter med. Det er helt sikkert, I bærer mig. I bærer mig, ikke? Så, ej, du får et billede af sådan en kiste. Det er ikke på den måde, men... Tag et andet billede. Hvad kunne det være? Jamen, I medskaber er det sådan, kan vi også sige det, ikke? Vi gør det sådan helt kosmisk. Altså, I medskaber er det her, og det er jo helt konkret, fordi Camilla havde jo for eksempel skrevet ind til mig, fordi hun har lyttet til podcasten, hvor fedt er det, og andre, som skriver ind og anbefaler forskellige, og altså så helt konkret er I, men også på afstand, og selvom du aldrig nogensinde kontakter mig, det synes jeg var ærgerligt, men men selvom du aldrig nogensinde kontakter mig, så du medskaber af det, fordi du lytter med, jeg kan mærke det energien, og
Og jeg laver det, fordi du lytter med. Ellers vil jeg simpelthen ikke lave det. Så, tusind tak, fordi du er her. Og gå endelig ind på min hjemmeside, hvis du kunne tænke dig at få lagt et horoskop. Eller bare se nogle virkelig fede billeder, som desværre ikke helt ligner mig til hverdag. Det er, når jeg, når jeg skal fotograferes. Så har jeg lige sådan en god dag, ikke? Om året eller noget. Og så resten af tiden, så er der altså lidt flere urenheder. Nå. Men den hedder managulær.com, og det der kom, det betyder kom til mig. Ej, okay, jeg skal stoppe nu. Jeg er simpelthen, jeg ved ikke, hvad der sker i dag. Men jeg tror, det kan godt være, at det er den her energi med, at man giver lidt mere slip. At det er det, der sker. Måske er det det. Jeg håber, du har det godt. Og hvis ikke du har det godt, så håber jeg bare, at jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for, at du har lyttet til den her podcast. Jeg håber, du vil gå tilbage i arkivet og lytte med, fordi der er så mange helende samtaler og så meget mere, som kan åbne op til en flod, en strøm af inspiration, hvis du kunne tænke dig det. Så managulær.com, og jeg linker selvfølgelig, som altid, i the show notes til Sensation her. Og indtil vi os ved, gentænk alt. Måske især, om du har husket din krop.